Usikkerhed er lidt det, den video her skal handle om. Hvordan opstår usikkerhed, og hvordan kommer man af med usikkerhed igen? Fordi usikkerhed, det er bestemt, når det er, altså det er bestemt noget, man kan komme af igen, og det er også noget, der for dem, der egentlig har usikkerhed som en stor faktor i livet, så er det pivhamrende træls, at usikkerhed egentlig blokerer så meget i det, man nu egentlig foretager sig. Vi kan alle sammen dem, der er gode til at holde et eller andet tale, hvor man så nogle gange tænker, ej gud, hvis man også bare var så god som dem, eller dem, der er gode til at fortælle vittigheder, jokes. Hvorfor ville det være dejligt, hvis man var lige så god til at kunne gengive det på en sjov måde, og så videre. Eller dem, der på jobbet, eller til sportsaktiviteter, er gode til at fortælle en historie. Hvorfor ville man gerne, at man kunne på samme måde, ikke? Og man føler sig egentlig mange gange som det tynde øl, og man lytter egentlig faktisk mere til, hvad andre siger, end at selv at komme med nogle historier. Eller fortælle nogle gode indslag og sådan nogle ting, så lytter man egentlig faktisk mere. Og det er pivtræls, som man nogle gange, man føler ikke, man er med på samme måde i det fællesskab. Det der også er fælles i det der usikkerhed, det er egentlig faktisk mange gange, når man ved, hvad man vil, men man skal have andres bekræftelse på det, man egentlig gør, er godt nok. Det er også en typisk klassiker, når man har usikkerhed, når det står på. Eller når man er ofte kan man føle sig modløs og nedslået, og man opgiver faktisk den mulighed og opgave, inden man egentlig faktisk påtager sig, fordi man tænker, det kan jeg ikke alligevel, og jeg er ikke god nok, og hver gang jeg gør noget, så fejler jeg alligevel, og jeg kan alligevel ikke opnå det samme som de andre, ikke? Og så videre. Det er usikkerhed, når det virkelig styrer. Håbløs og opgivelse af ting og tanker, idéer og planer, du har, det er også noget, der ofte står med i usikkerhed. Og den er også god, når man har, altså det tror jeg mange kender også, når man har to muligheder, man skal vælge mellem to ting. Gud, hvor kan man bruge lang tid på at vælge mellem to ting, og alligevel ikke få noget valg, ikke? Altså tænk, hvis du stod mellem to tog, hvorfor en skal du tage? Jamen de når jo fandme at køre afsted, inden du når for at beslutte dig. Det er altså også noget, der er usikkerheden, den styrer. Det er der jo rigtig mange mennesker, der eller andet har. Man kan også have det der, at man har mange interesser, men man er faktisk usikker, hvad det egentlig er det rigtige for en. Generelt så er man sgu egentlig usikker på alt, hvad man nærmest stort set foretager sig. Og det er pivtræls, det egentlig skal være sådan. Det kan du komme af med. Forklaringen på, hvordan det egentlig opstår, det ligger egentlig faktisk i de her sociale arv, som jeg nok på andre videoer har fortalt meget om. Usikkerhed er noget af det, arver vores forældre. Vores forældre har nok også arvet dem af deres forældre. Og det kan vi ikke undgå at arve på den måde, vi ser vores forældre lave, den måde, de gør og siger tingene og er på i vores spæde barndom. Jamen, så bliver vi jo påvirket af dem. Og på et eller andet tidspunkt, så oplever vi selv en episode, det kunne være mellem 3, 5, 10, 8 års alderen eller 12 års alderen for den sags skyld, så har vi en episode, der gør os, at hvor vi prøver os med usikkerheden, hvor vi bliver enormt usikre på os selv. Den oplevelse, den sker jo for det, vi oplever, at det er muligt at gøre os usikre. Derfra så danner vi så fremadrettet nogle negative mønstre, som vi gerne vil kalde dem, som bringer os til, at vi, altså, når vi møder tilstander og ting, der gør os rigtig usikre. I mit eget liv, der oplever jeg usikkerhed med, jamen, hvad har jeg været 5 år, tror jeg. Og det er en lille historie fra mit eget liv. Jeg skulle i børnehaven, og nede på enden, for enden af vejen, der boede den dagplejemor, jeg havde været i, og som min lille søster så nu gik med. Bare ved. Vi var meget jævnaldrende, forskellige, flere børn på de her tre gader, som var samme vej, kan man sige, i boligområdet. Og vi legede jo selvfølgelig sammen, sparer til dårs og alt, hvad det nu hed på vejen. Nu skulle jeg ned i den her børnehave, og så skulle, var det nabokonen, der skulle køre den her morgen. Og jeg var blevet afleveret sammen med min søster nede ved dagplejemoren, og stod så og ventede på, at vi skulle i børnehaven. Vi skulle jo så have fastelavnstid. Så jeg havde jo fået fast lounge sæt på cowboy-sæt, og jeg havde jo glædet mig enormt meget, at nu skulle vi have fast lounge, og nej, hvor fedt i børnehaven og sådan nogle ting. Der var bare lige den
del ved den morgen, der stod jeg inde og ventede på at blive hentet. Og jeg havde hele græsset på af det her cowboytøj, og jeg løb ud til bilen, da de skulle komme, og vi skulle afsted. Og så sagde damen her, som jeg øvrigt var en meget flink dame, men også meget autoritær, vidste, jamen Kevin, det er jo først i morgen, der er fast lov. Jeg løb ud for vejen, ind bag og gemte mig bag en dør. Det var ikke fordi, jeg var altså, ked af på den måde, men hvor jeg følte mig dårligt tilpas. Og den episode der, den startede egentlig faktisk min usikkerhed. Og sådan voksede der flere omstændigheder til, fordi jeg fik jo ikke forklaret, der var nok ikke rigtig nogen, hverken mor eller far, eller der fik fanget at tænke jo snart der. Så der skal ikke på vej på nogen måder. Men det var der, min usikkerhed startede. Og den fik du så bare lov til at vokse med tiden. Og det er sådan, altså det er de mønstre, det er den måde, usikkerheden kan starte på. Og i dit liv kan der have været nogle helt andre ting, der har gjort det, og i samspil med andre ting. Men jeg har også været i ord på, hvordan er det opstået, hvordan er det, hvad er der sket. Og så fjerner vi sgu den her usikkerhed helt. Trigger mindset, giver slip på det. Og det er lidt som en, igen, som jeg godt kan lide at bruge, når du har noget ukrudt. Jamen hvis du trækker et blad eller et eller andet af den her, jamen så har du det, men den bliver fortsat voks. Hvis du trækker helt den her ukrudt op ved roden og lægger den på flisen, så begynder den at visne, bliver gul og til sidst sort, og til sidst er der jo slet ikke noget mere. Og det er på samme måde, det fungerer med vores mindset. At oplevelser og ting og sager, det er dem vi gemmer på af ting, og det er det, der egentlig mange gange får lov til at styre vores hverdag. Og den del, kan jeg sige, den kan du komme helt dels af med. Her er mig, der sætter simpelthen ord på og fortæller lige præcis, hvad der er sket i dit liv, der har gjort, at du har fået den her usikkerhed. Og hjælper dig også med at slippe det ved at trykke mindset og give slip på det. Og så vil du også selv finde ud af, at okay, så slap man sgu den. Og det er den måde, og det er noget, jeg kan love dig, fordi jeg selv har skulle slippe min egen usikkerhed i tidens morgen. Så det er den måde, jeg har specialiseret mig på det også, blandt andet at kan love dig, at det kan man komme af med, hvis man ønsker. Man skal jo selv vilje, men det er det, vi gør her hos mig i hvert fald. Du er velkommen til at ringe i telefontiden, hvis du har et spørgsmål. Telefonnummer og oplysninger finder man på arketype.nu. Du kan også finde dem på arke-type.dk. Der står også telefonnummer eller mailadresse, og der er man velkommen til at ringe. Men vil man have ryddet op i de her ting, så får vi ryddet op i det, og så er det også væk. Det er det, jeg kan love. Det var alt, jeg havde for nu. Hej.